Er du klar? Nej, ikke noget med film. Er du klar? Nej, selvfølgelig ikke. Okay. Kylling. Det er koldt. Hvad har du regnet med? Hvad er et håndklæde ned? En gang til, Poul. Kom så, vis dig som mand. En gang til. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så, Poul. Respekt. Jeg er frysejern. Baby. Skal vi lige have smil til kameraet her?